Er det spændende at være med i fjernsynet? Mm. Ja. Okay. Det første, langt de fleste børn kan sige, det er en traktor. Så fokus på traktor har altid været stort. Men det her med at komme ind i en traktor og se, hvad den egentlig kan. Det var ikke en traktor, det var nærmest en selvkørende computer efterhånden. Det er ved at være vildt, og det er ved at have mange computere, der snakker sammen for at få det hele til at køre. Jeg synes, det er lidt spændende. Jeg hedder Kasper Kvistgaard Christensen, og jeg ejer Viftrup Gård Agro. Vi driver et planteavlsbrug på 430 hektar. Vi lever i en verden, hvor vi er nødt til at optimere og effektivisere hele vejen rundt. Og der kan teknologien bare nogle ting, som mennesket ikke kan. Teknologi, data er altafgørende for dansk landbrug. Og noget af det data, vi får ind her, det gør jo blandt andet, at vi kan lave præcisionsjordbrug. Vi har GPS på det hele. Og det er egentlig hjertet i præcisionsjordbrug. Den kører både efter en fast referencestation og så satellitter, så vi kan komme ned på 2,5 cm nøjagtighed. Og den skal have forbindelse til begge ting for at køre optimalt. Du kan jo sætte dig ind, så kan du trykke på en knap, og så kører den jo selv. Der skal selvfølgelig sidde en mand i den, men den kan jo selv dreje for enderne. Den kan jo selv finde sporet, hvor den skal holde sig i retning. Alt har en funktion, og vi har ikke nogen maskiner, vi kan undvære. Min kone vil nok påstå, at jeg har en lille smule maskinitis. Altså, vi går heller ikke ned på udstyr og teknologi. Det er vores såmaskine, og det den kan lave en dybdehavning, samtidig med, at den sår majsen. Når vi sår majs, så løsner vi i 25 cm cirka. Og så til i år har vi fået sat en dandgødningstank foran, så vi har muligheden for at køre med tre forskellige typer gødning og majsfrø. Og for at gøre det rigtig vildt rent teknologisk, så kan vi faktisk lave tildelingsfiler til alle tre gødningstanke og lægge ind over på hinanden, så hver gødningstank tildeler efter hver deres tildelingsfil. På computeren laver vi vores tildelingskort, som vi kan sende trådløst ud i traktorerne. Og så trykker vi på en knap ud i traktoren, og så er de importeret. Og så er vi klar til at køre. Det skræmmer nok mange væk, indtil de har prøvet det. Men når man først lige får det i fingrene, så tager det ikke lang tid, så er det nemt. Det vi har her, det er traktor og sprøjten. Og hvis vi sådan tager sprøjten lidt overfladisk, så er der en tank, hvor vi kan have 7600 liter vand i, med plantebeskyttelsesmidler i. Og så her udenpå, der sidder en 30 meter bum. Altså, i min barndom, der kørte vi 16 meter bum, så det er faktisk dobbelt op på bredden. Det tror jeg ikke på 30 år, at vi kommer op og kører 60 meter. Dansk landbrug er jo inde i en rivende udvikling, også rent teknologisk. Altså, det bliver i hvert fald vildt, hvis det foregår i samme tempo de næste 30 år.